Mit ønske er, at publikum, efter at have oplevet Museet for Eventyrrester, får lyst til at dykke ned i de eventyr, som ligger til grund for forestillingen. Men også, at børnene måske selv får lyst til at digte videre og finde på deres egne eventyr. Jeg er virkelig interesseret i at fodre børns egen fantasi. Som publikum så går man rundt på museet i grupper af 6 ad gangen, og man bliver ledt rundt af en kustode, som fortæller forskellige ting om de ting, der er udstillet. Og man kommer også til at møde en levende spilledåse, som kan forskellige eventyrtemaer.